The entire world seems to be asking the same question. Where is Spider-Man? Too bad about that spider guy. Too bad he's disappeared. Seems like everybody really needs him. Came back one day and my girl wasn't home and it hurt. Now you see me, boy, I'm picking up the phone for that. Make a couple plays while I'm rolling down the interstate. Waitress with the trays, watch me serve it like a dinner plate. Oh my God, I've gone insane. Please step out my lane. A white girl, a pretty thing. She a Mary Jane. Open up her veins, then she open up her mouth. No innocence, I like my girls with a body count. No innocence, I like my girls with a body count. Alright everyone, welcome back to a brand new video. So today is a special day because I want to try something else. So usually in my videos I talk English, but today I will be starting in English but ending in my native language, which is Danish. I want to try it out and see if I can get more engagement that way. So I think we can look at this. So I think we can look at it like a sort of special edition, limited edition video. But yeah, I'll be talking in Danish the rest of the video, so to those who are subscribing only understanding English, yeah, this is just once, I guess. We will see, but let's get to it. Alright, vi er tilbage, og vi skal have noget crazy bryst og noget skulder. Jeg har ikke uploadet en video i sådan noget 2 måneders tid, så ja, nu får I sgu en. Det var på tide, I guess. Så ja, vi starter med noget push press, og der skal bare noget vægt på i dag, så let's get it. $60 kilo, let's go. Okay, det bliver WordPress. Den pisse mikrofon. Lortet sidder kraften lige i vejen. Okay, så det er bare lige for at opsummere sådan ganske kort. Jeg fandt ud af, at når jeg har sådan en USB-C ting, der er connected til høretelefonerne i telefonen, med mit headset connected, så troede jeg faktisk, at den bare ville koble over på headsetet, så jeg kunne snakke. Så der, når jeg står og laver push press dernede, så kan man ikke høre en skid, hvad jeg siger sammen, men det er fint nok. Det jeg sagde dernede inden, det var, at jeg kan stadig mærke mit patellatendinitis i højre knæ, hvilket gjorde, at når jeg laver push press, så kan jeg selvfølgelig mærke smerte. Og selv er sådan, ja, kraven for selve hættetrøjen. Men det var fint nok, det gik som det skulle. Ja, og endnu en gang kan I så ikke høre, hvad jeg siger, men vi er nået til de store 100 kilo, så big 100. Ja, der er sgu ikke nogen tvivl her, den skal nok komme op.
want to fight? Do you want to win? Or do you just want to live? All I ever wanted was to win. I can't hear you. Winning is the only thing! He's back! Fatality. Okay, jeg skal lige hilse at sige, at sådan en 100 bøv der får man altså overvægt. Er du sindssyg, mand? Kæft, det er svært at kontrollere balancen med sådan noget her shit, men ja, skud ud til Lille Rot. Det er 2-3 dage siden nu, hvor vi snakker sammen. Jeg kunne kraftedeme ikke få 100 kilo i push press. Slask. Her er den, du. Jeg håber, du nyder havregrynene. Så den var sgu solid. Det gælder alt i livet. Aldrig nogensinde lade noget stoppe dig, hvis folk siger, du ikke kan noget. Fuck det pis. Så nu ved jeg, at det var ikke dårligt ment på den måde, Rot han ikke mente det, men fordi det er sådan en stor milestone, den blev bare lige knaldet op her. Så skide godt. Ja. Lad os se, hvad det næste bringer. Inden jeg begyndte på bænkpres, der kunne jeg mærke, at toppen af energiniveauet, den var lige blevet pillet fra igennem pushpressen, så det er fint nok. Jeg havde ikke sådan helt store forventninger til, men det gik som det skulle, så det er fint. Jeg havde ikke sådan helt store forventninger til, men det gik som det skulle, så det er fint. Og den 4. rep på topsættet nu her, det er jo kun lige et par pegefingre fra Sofus, der han spottede, men det er fint nok. Altså, han sagde, at der blev ikke lagt så mange kræfter i, det synes jeg heller ikke rigtig, jeg kunne mærke, men det er fint nok. Lige meget hvad, så fik jeg i hvert fald 3 reps selv, og den 4. det må man selv vurdere. Jeg er sgu lidt ligeglad, det går fremad alligevel. Så. Men det er fint nok. Nu skal vi have noget dropset. Og jeg kan godt forestille mig, at vi tager noget 120 værk, og så bare enten slammer den ud af, eller så kører vi noget post. Så lad os se, hvad det bliver til.
Gitte en døret. Det er fandme outrageous, det der. Ja. Nu skal stjernen selv ind ad trønder. Nå, vi ses, drengene. Okay. Alright, så vi er færdige med at træne. Hold kæft, en session, mand. Den var god. Styrken, det spillede bare det hele. Sådan en lille hurtig recap, hvis vi lige går tilbage. Jeg lavede lidt post med det på Instagram, men til dem, der ikke følger. Efter jeg havde været syg, og jeg havde lige fået sådan en lille pec strain i min brystkasse, jeg havde lige fået det forstrukket. Så havde jeg ikke bænket sådan noget lidt over en måned, og så var der blevet kørt en masse mad ind, julemad og hele lortet, og det spillede bare. Så kom jeg tilbage her for, en uge siden. Tog jeg lige en enkelt brysttræning med drengene, og så 140, det fløj bare op. Jeg ved ikke, hvad fanden det foregår. Gucci, Prada, Louis, на мне Фэнти. Så det er så min anden pushdag i dag, og det spillede selvfølgelig også bare, så det er perfekt. Og ellers, ja, det var sgu en god session. Altså, det gik som det skulle, og får vi lige lidt cardio ind på vej hjem her. Så ja, det var sgu det. Jeg gad sgu ikke at filme hele min træning, fordi det var bare lidt ekstra brystøvelser og så noget sideskulder, men ja, tog det vigtigste med, så det er også det, der er mest grinerende at kigge på, tænker jeg. Så men det er fint nok. Så like og subscribe. Nu tænker jeg, at vi kan køre lidt mere engagement igennem. Skriv nogle kommentarer, like, yada, giv den gas, så spiller det hele. Men vi ses derude. Tak fordi I så med, og ja, cheers, have en god aften eller dag, whatever. Gucci, Prada, Louis, Fatality.